Vi går ikke på kompromis med noget kameraudstyr denne her gang. Vi skal til Norge, og vi har meget høje forventninger til det her land. Vi er overbeviste om, at vi vil få nogle fantastiske naturoplevelser, og vi håber at kunne genskabe det med vores kameraudstyr. Norges landskaber er rå med fortryllende fjorde og dramatiske klipper og en helt urørt natur. Vi kører fra Svendborg mod Hirtshals, hvor vi skal sejle til Kristiansand. Vi nyder en lille pause ved at gå rundt på dækket og ose lidt i forretningerne og spise i restauranten. Vi har næsten alt mad med hjemmefra. Vi elsker at være uafhængige og ikke skal bruge dyrebare tid på at finde ud af, hvor vi skal spise eller hvor vi skal handle ind henne. Vi forlader smukke cykelvenlige i Danmark og sejler mod nord. Vandrestøvlerne er pudset og batterierne er lavet godt op. Det har dog været lidt af en umulig opgave at træne sig op til svære vandreture med flere 100 højdemeter i Danmark. Men vi har helt sikkert troen på os selv og på hinanden. Vi overnatter på den første rasteplads, vi finder, da vi kommer af færgen. Den campingplads, vi havde udtænkt os, var desværre lukket. Jeg tror faktisk også, man kan kalde Norge for tunnellernes land. De er virkelig imponerende. Ja, flere af dem har endda rundkørsler. Her kommer lige et par stykker af dem. Da Morten en gang imellem er nødt til at arbejde, så udnytter jeg tiden med at undersøge de områder, vi tilfældigvis lige lander i. I Stavanger har vi hjemmefra udset en campingplads, hvor vi gerne vil overnatte. Man kan dog ikke reservere på forhånd, men vi tænkte bestemt, at det da ikke kan blive et problem, da sæsonen jo kun lige er startet. Men der må jeg sige, at vi var heldige. Vi fik en lidt alternativ plads, men fint for os. Et gæt vil være, at vi var omkring 100 camper og kun 2 campingvogne. Stavanger er en rigtig fin og cykelvenlig by med mange cykelstier. Udover at Stavanger bliver kaldt for oliehovedstaden, hvor blandt andet Statoil og andre internationale olieselskaber har hovedkontor i byen, så er byen også en af de mest attraktive anløb for krydstogtskibe. Det er et imponerende syn, når krydstogtskibene lægger sig tæt på byen og stikker op som kæmpe højhus. Byen får hvert år besøg af ca. 650.000 cruisegæster. Selvom klokken er ved at være mange, så kan vi i ro og mag nyde en tur på cykel, inspicere byen og vide, at vi har en lækker ret klar, når vi kommer tilbage i camperen. Retterne har vi forberedt hjemmefra, hvilket er så dejligt og afstressende. Vores første oplevelsestur går til Prædikestolen. Vi tager med en turbåd fra Stavanger ud igennem Lysefjorden, hvor vi først skal se og fornemme Prædikestolens højde nedefra.
turbåden vi sejler med er elektrisk, hvilket betyder, at vi får en ganske særlig og rolig naturoplevelse undervejs. Lysefjorden og Prædikestolen er de 2 mest populære og smukkeste naturoplevelser i hele Rogaland, og på den her tur slår man 2 fluer med et smæk. Prædikestolen ligger 605 meter over havets overflade, men det tager faktisk kun et par timer at vandre derop, da der er så gode stier hele vejen. Efter et par timers sejlads bliver vi sammen med nogle få andre eventyrlystne sat af båden på kajen i Forsand. Derfra fragtes vi i en bus til starten af vandreruten. Hele fornøjeligheden er bestilt gennem Rødne Fjord Cruise og koster lige omkring 1200 norske kroner per person. Vi kan allerede på starten af turen fornemme, at udflugten er meget populær. Vi møder både unge, gamle og børn, og da stien er smal mange steder, står man i kø for at kunne passere. Ja, faktisk tør vi slet ikke tænke på, hvor mange turister der kunne have været, hvis det ikke havde regnet lidt. Og på grund af igangværende arbejde med et nyt stianlæg, så var køen måske ekstra lang den her dag. Prædikestolen blev rigtig kendt i 2018, hvor Tom Cruise lavede et berømt stunt ud fra klippen i filmen Mission Impossible. Til premieren på filmen vandrede omkring 2.000 mennesker op på toppen af klippen for at se premieren, der blev vist på en stor skærm. Plateauet er ca. 25 x 25 meter, og geologer har konkluderet, at Prædikestolen er stabil trods den kæmpe revne, der går lige tværs gennem dem. På trods af den direkte adgang til kanten, så er dødsulykker forholdsvis sjældne. Oftest er det på grund af selvmord. Men dybt tragisk, så skete der et uheld lige dagen efter, vi havde besøgt den. På rutens start ligger der en hyggelig fjeldstue, hvor man kan nyde en dejlig og velfortjent kold fadøl. Stavanger har meget at byde på. Masser af shoppingmuligheder på Strøget og på Torvet, et oliemuseum og mange hyggelige restauranter. Fra Stavanger kører vi videre mod Oda. En tur på cirka 5 timer inklusiv pause undervejs. Det er en utrolig smuk tur med kæmpe vandfald og en smuk lille færgetur. Byerne Oda og Tyssedal ligger i enden af Geirangerfjorden og havde verdens største elkraftproduktion fra det 19. århundrede. De blev dog lukket helt ned i starten af år 2000, og folk begyndte desværre at flytte fra byerne. Området var døende, indtil nogle unge hikers fra New York lagde nogle billeder op fra Trolltungan. De kom op på de sociale medier i 15, og de fantastiske billeder gik viralt. I dag besøger næsten 500.000 turister området hvert år, og mange af dem er stadig unge amerikanere, og byerne er i den grad blomstret op igen. Undervejs gør vi et par stop ved nogle fantastisk imponerende vandfald. Det her vandfald er ikke mindre end 165 meter højt, og det stammer faktisk fra 2 forskellige vandfald, der flyder sammen i et vandløb.
Oda by har 2 campingpladser. De er begge 2 rigtig fine, og den vi vælger, den er centralt placeret ved havnen, og den har en rigtig fin udsigt ud over fjorden. Det er faktisk længe siden, vi har haft så meget fotomateriale, der skal redigeres hver dag. Det tager lang tid, men vi nyder det. Specielt med den udsigt. Det her er Norges største sten. Den er 30 meter høj og vejer omkring 65.000 ton. Og ifølge folk i området er en sten først en rigtig sten, når den er faldet ned af fjeldet og er blevet flyttet af en isbræ. Ja, vi havde egentlig tænkt, at vi ville slutte dagen af med et lækkert stykke kød, som vi skulle grille. Men vi nøjes lige med en saftig nakkekotelet i stedet for.